Altså, jeg beundrer dig helt klart, Naja, for sin stædighed og for netop den her retfærdighedssans. En retfærdighedssans, der jo er styret imod, at jeg skal hjælpe de udsatte. Altså, jeg skal, om det er børn eller kvinder, eller, men der er ligesom den, og det vil hun, og det offrer hun jo meget for faktisk at gøre. Så det der med ikke at slippe noget, før det er fuldendt. Jeg tænker sgu da hele tiden på, at hun er ked. Altså, jeg tænker hele tiden på, at det er min skyld. Jeg tænker hele tiden på, at jeg er pisse dårlig mor, fordi hun hellere vil bo alle mulige andre steder. Altså. Så der er et eller andet i det der sådan med, at han, og det hænger også, det er også derfor, de connecter Hess og Thulin. Ja, han er jo også totalt besat af sandheden og retfærdighed og vende hver en sten, og først der kan de ligesom slappe af, ikke? Så ja, der tror jeg var taget hjem noget før. Der kommer flere drab. Hvad mener du med det? Hvordan ser en kastanjemand ud? Den har ikke nogen hænder, den har heller ikke nogen fødder. Det første offer manglede én hånd, det næste offer manglede to hænder. Jeg håber kraftedeme ikke det, du står og forbindelsen siger. Mellem de to sager må være Christine Hartung og kastanjemanden, og derfor bliver vi nødt til at få lov til at tale med familien igen. Jeg synes, at det er det er jo ærefuldt erhverv at få en bestseller, og så altså skulle prøve at genskabe, men selvfølgelig også tilføre og justere, fordi det er alligevel en tv-serie og ikke er en bog. Men er der da noget respekt i forhold til forlægget og alle de valg, der er truffet der, som man jo godt ved, der er tænkt lang tid over. Og især når jeg er forfatteren, er jeg relativt erfaren menneske, dygtigt menneske, så synes jeg absolut, at det har været sådan, jeg vil ikke sige nervebetonet, men altså, man vil, også fordi når der er så mange læsere, man ved jo selv, hvordan det er, når man har læst en bog. Man kan blive skide skuffet over resultatet, når man så ser det, tænker man, ej, what? Eller sådan havde jeg slet ikke forestillet mig. Og det var der måske også nogen af, men det er klart, at... ikke? Jo. Altså, udfordringen ved at lave en filmatisering af en bog, som mange mennesker har et forhold til, er, at der er lige så mange versioner af den bog, præcis, som der er læsere. Ja. Så vi kan ikke gøre andet end at lave vores bedste bud på, hvordan vi synes, den her historiske udspillelse ser ud. Hun ringede og sagde, at der var kommet en eller anden anmeldelse om drengen til kommunen. Hvad var det for en anmeldelse? Du har altså patienter, der venter. Ja, det var lige vent 2 sekunder. Hvad var det for en anmeldelse? Var det en indberetning? Jeg har det kun fra moren af. Men hun sagde, at der var nogen, der beskyldte hende for ikke at tage sig ordentligt af Magnus. Den udvendige handling er selvfølgelig jagten på en gerningsmand. Ikke? Det er jo ligesom i sagens natur, sådan det må være. Ikke? Og så er der jo nogle lag i historien, som alt efter, hvordan man ser den, man kan gå ind i og identificere sig med. En af de ting, som var vigtig for mig, dengang jeg skrev historien oprindeligt, det var at føle med nogle udfordringer, som visse børn havde i Danmark faktisk, i forskellige kommuner. Der var fandt noget vandrygt af børn sted i nullerne, som påvirkede mig meget at læse om osv. Og så blev det jo ligesom et tema, prøve at få det ind i historien. Samtidig med, at jeg på et tidspunkt så havde været nede i børnehaven, og hentet min yngste dreng, og han sad så en eller anden efterårsdag og sad og fiflede med de her kastanjer med syl og bordet i dem og alle de der ting, og sang kastanjemand kom indenfor, og det synes jeg selvfølgelig var drøn uhyggeligt, selvom det egentlig var meget uskyldigt. Og de to ting, de to oplevelser, blev sådan set sådan fundamentet for historien i sin tid. Ikke? Og så kan man sige, for mit vedkommende, hvis jeg bliver sådan meget personlig, jamen så handler det, ja, der er en udvendig jagt på en gerningsmand, men det handler måske meget for mig om nogle af personernes forsøg på at komme videre efter en sorg. Der er nogle hovedkarakterer, som har problemer med at rumme det. De har lidt et tab. Hvordan beskæftiger man sig med det? Og hvordan kommer man videre? Og der var engang en præst, der sagde til mig, at sorg, det er kærlighed, der er blevet hjemløs. Og det synes jeg var meget smukt formuleret, og det blev sådan lidt en klangbund for mig i den her historie. Men der er jo helt klart lidt et tema omkring, både hvad det vil sige at være en god forældre, og hvor meget af det... Ja, som, der var i hvert fald et socialt aspekt, som egentlig også er ret interessant for en krimi.
Og så er det jo også en spændende udfordring egentlig, at prøve at besjæle en egentlig ret sådan sat form, som vi kender, som alle kender og har set meget til. Og hvordan besjæler man det og gør det til sit eget i sådan et arketypisk univers på en eller anden måde, ikke? Jo, så er det sjovt det der med, at man som skuespiller får lov til at bevæge sig i forskellige genrer, ikke? Jo. Jeg har ikke været krimi før, så det der med, at man sådan træder ind i noget, hvor man ikke har været før. Ja. Og så er der alle de udfordringer, som vi snakker om med, at plottet fylder meget og sådan noget, men så ligesom prøver at se, hvad kan man bringe ind i det, ikke? Så vi har prøvet at holde os til det, vi synes er et minimum, så man stadigvæk har en... Nogle gange skal man have en shock value for at forstå en alvor af noget, og så andre gange, så vil vi hellere skrue ned og trække os tilbage, så det ikke bliver dårlig smag. Vi prøver at have god smag i forhold til, hvor meget vi udpensler.